Hej og velkommen til Skorpier.dk. I dag skal vi snakke om hvorfor personlig udvikling. Hvorfor blive bedre til at score, og hvorfor gå op i alt det her. Nu har jeg stille og roligt prøvet at fortælle lidt om min indgangsvinkel fra det. Hvor jeg sad, og jeg var ikke tilfreds med mit liv overhovedet. Jeg havde nogle interesser, som ikke hjalp mig nogen vegne, og som bare gravede mig dybere og dybere ned i et hul, som jeg havde meget svært ved at komme op af. Personlig udvikling, det betyder sådan set bare, at man ikke står stille i sit liv. Man arbejder sig videre mod nogle større mål, som man gerne vil opnå. Og det er for sig lige meget om de mål, man har, om det meste om at score piger, eller få sig en uddannelse. Det handler sådan set bare om at leve det liv, som man gerne vil leve, og følge sine drømme. Og man behøver ikke have de samme mål som mig, man behøver ikke det er sådan set lige meget hvilke mål man har, men så længe man bare arbejder sig mod de mål aktivt. Og det er ikke noget man gør en gang imellem. Det her, det er et valg man tager, om man vil udvikle sig som person eller ej. For man kan virkelig ændre sig. Man er ikke fanget i nogen rolle nødvendigvis. Man er der hvor man accepterer at man gerne vil være. Hvis man accepterer at man er en nørd der bare sidder foran sin computer og spiller Warcraft dag og dag ind, så det er det man er. Hvis man accepterer at man er ham med duden som ved en masse om styrketræning og er god til det, så det er det man er. Men hvis man vil, hvis der er noget andet man gerne vil være, altså hvis man gerne vil være ham som god til at score piger, god i skolen, god til styrketræning, og bare leve det liv man gerne vil leve, så kan man også det. Altså der er ikke nogen begrænsninger overhovedet. Personlig udvikling, det er sådan set bare, der er ikke nogen begrænsninger. Man arbejder bare sig selv op mod skyerne, eller hvad man nu gerne vil opnå. Jeg ved godt, vi lever i Danmark, hvor store mål og drømme, det er måske ikke altid lige, at det folk har mest af. For eksempel, hvis man så er udgangspunkt i Amerika, altså det med American Dream og sådan noget. Det kan også godt blive for meget igen på nogle punkter, ikke? Men alligevel som også danskere, vi har altså også bare mulighed for at opnå de store mål og drømme, som vi nogle gange har. Og selvom at man ikke har fået en succes i sit liv tidligere, som man godt kunne tænke sig, så er der altså ikke nogen begrænsninger for det. Derfor har jeg valgt det her, hvorfor personlig udvikling. Hvorfor man skal gøre det. Altså, jeg har det sådan, at hvis man ikke hele tiden udvikler sig, hvis man ikke udvikler sig, så bliver man dårligere til noget. Hvis man ikke hele tiden bliver bedre, så bliver man altså dårligere. Man står aldrig stille i sit liv. Man er nødt til hele tiden at arbejde sig fremad. Og det er ikke fordi man behøver at bruge meget tid på det hver eneste dag, men bare lidt tænke over, hey, hvad kunne jeg have gjort bedre i dag i min skole? Hvordan kunne jeg have ført en bedre samtale med hende pigen her? Hvordan kunne jeg lige have gjort de her ting lidt mere cool? Var jeg ikke lidt nedenover for min kammerat i dag? Okay, jeg må være lidt mere gode venner med ham i morgen. Det er personlig udvikling. Det er så set bare en stræben efter at blive et bedre menneske. Når jeg siger bedre, så behøver det nødvendigvis ikke være klogere eller smartere eller andet i forhold til andre, men i forhold til sig selv. Udvikle sig selv mod at blive den person, som man gerne vil. Og det handler ikke om målet. Det handler ikke om, at jeg glæder mig til den dag, hvor jeg står i den situation, hvor jeg kan score alle de piger, jeg gerne vil, jeg kan tjene de penge, jeg gerne vil, og jeg kan have de venner, jeg gerne vil. Det handler ikke om, at det mål der, hvis det er et mål, man har. Det handler om rejsen mod det. Så hvis vi tager mig som et eksempel, så vil jeg gerne blive bedre til at snakke med folk. Og jeg elsker hver eneste gang jeg møder en ny kammerat eller en ny pige, og lære hende at kende. Det elsker jeg. Jeg vil gerne blive bedre til at møde folk. Så derfor elsker jeg også at bare gå ud og gøre det. Det kan også ske nogle dage, man siger til sig selv, og i dag, der gider jeg bare ikke. Men alligevel, hvis man går ud og møder nogle folk, får nogle nye venner, så er det er jo mega cool. Hele tiden at udvikle sig. Hele tiden indtil at folk, de er åbne. Folk, de er cool. Og selvom man lever forskellige liv og forskellige verdener, så det er altså okay at gå over og snakke med andre mennesker. Vi er sociale, altså mennesker, vi er sociale af natur. Så hvorfor ikke bare prøve at blive mere socialt generelt? Hver eneste dag. Det er med personlig udvikling, altså det ser jeg som et valg man tager. Enten så arbejder man med sig selv for at blive bedre,
ellers så gør man ikke. Ikke alt det der midt imellem, altså sådan man tænker, i dag, der vil jeg udvikle mig. I dag vil jeg ud og score nogle piger. I dag vil jeg have mere succes i mit liv. Og så dagen efter, så sidder man og spiller Warcraft igen, og sidder og falder tilbage i nogle dårlige vaner. For der er mange forskellige dårlige vaner, man kan have. Men altså, personlig udvikling, det er at arbejde sig fremad i sit liv. For man står aldrig stille i sit liv. Altså det er sådan, at enten så arbejder man sig fremad, eller så kommer man bare ikke nogen vejen, så kommer man aldrig rigtig i gang. Og jeg går ind for, at man skal arbejde sig fremad. Jeg går ind for mulighedernes verden. Jeg går ind for alle. Hvis man virkelig vil noget, så kan man opnå det. Det kræver en stor viljestyrke. Men altså livet handler jo om at lære noget nyt, blive bedre, blive klogere og gøre de ting, som man gerne vil. Det gør det i hvert fald for mig. Og det synes jeg, det vækker rigtig, rigtig meget glæde i livet. Så endnu en gang, hvorfor personlig udvikling? Hvorfor skal man gøre det? Ja, kort sagt, for at få et federe liv. For at blive glad person. For at opnå sine drømme. Arbejde mod dem. Og tage en rejse ind i sig selv og ud i verden på samme tid. Det er lidt om, hvad personlig udvikling det handler om. Og hvorfor man skal gøre det. Tak skal I have.